Denne video er et skoleprojekt for erhvervsret på C-niveau, og gruppemedlemmerne er Ilhan, Mads, Julie og Maiken. Den omhandler markedsføringsloven. Paragraf 3. Erhvervsdrivende skal udvise god markedsføringsskik under hensynstagende til forbrugerne, erhvervsdrive og almen samfundsinteresser. Virksomheden skal udvise god markedsføringsskik, det vil sige, at de skal opføre sig ordentligt i deres markedsadfærd, både over for forbrugerne og over for andre erhvervsdrivende. God markedsføringsskik indeholder følgende punkter, som man skal benytte i sin markedsføring. Man må ikke være påtrængende, overrumlende, udnyttende, generende, krænkende med mere. Man må heller ikke lave markedsføring, der er køns- og racediskriminerende. Man skal udvise respekt for almen sikkerhed og have social ansvarsfølelse i sin markedsføring. Vores eksempel gælder paragraf 3 stykke 2, som omhandler børns naturlige godhed og manglende erfaring. Denne Nutella-reklame henvender sig til børn på en måde, der giver børn opfattelsen af, at det er en dagligdags ting at spise Nutella til morgenmad. Der er derfor ikke taget hensyn til, at børn ikke forstår, at Nutella er et meget usundt produkt, som kun skal indtages i mindre mængder. Reklamen gør på denne måde børnene nemmere at påvirke, og lysten til at spise Nutella hver dag opstår. Paragraf 4. Det vil sige, at en erhvervsdrivende skal i sin handelspraksis over for forbrugerne udvise god erhvervsskik. Både paragraf 3 og 4 indeholder begrebet god skik. Det omfatter, at erhvervsdrivende skal optræde ordentligt og rimeligt i den offentlige rum. Det skal svare til den standard, som en almindelig, hæderlig og anstændig forretningsmand vil følge. Lovens mål er at ramme alle, der handler illoyalt og imod god forretningsmoral. Som et eksempel kan vi kigge på en Facebook-annonce, som er blevet lagt op af Lyd til en fest. I denne konkurrence kan vi se, at Lyd til en fest ikke følger den gode erhvervsskik-lov om at oplyse værdien af det man kan vinde. Paragraf 5. En erhvervsdrivendes handelspraksis må ikke indeholde urigtige oplysninger eller i kraft af sin fremstillingsform eller på anden måde vildledende eller kunne forventes at vildlede gennemsnitsforbrugeren, uanset om oplysningerne er faktuelt konkrete. Stykke 2. Vildledningen efter stykke 1 kan relatere sig til et eller flere af følgende elementer. Produkternes eksistens eller art, de væsentlige egenskaber ved produktet, omfanget af den erhvervsdrivendes forpligtelser, begrundelsen for den pågældende handelspraksis og karakteren af den anvendte salgsproces, erklæring eller symboler med direkte eller indirekte støtte eller godkendelse af den erhvervsdrivendes eller dennes produkt, prisen, den måde prisen beregnes eller den særlige prismæssige fordel, behov for eftersyn, reservedel, udskiftning eller reparation, den erhvervsdrivendes eller dennes agents egenskaber og rettigheder, forbrugernes rettigheder, den erhvervsdrivendes overholdelse af adfærdskodex, som denne oplyser at være bundet af, eller forveksling med en konkurrensprodukt, varemærke eller forretningskendetegn. Bestemmelsen forbyder markedsføring, der indeholder urigtige, vildledende, utilbørlige eller urimelige mangelfulde angivelser, og den gælder for både mundtlige, skriftlige eller billedlige udsagn. I vores eksempel her med rødbederne forventer forbrugeren at få 100% danske og økologiske rødbeder, men ved at nærlæse etiketten opdages det, at rødbederne kommer fra Europa. Forbrugeren er altså her blevet fejlagtigt informeret. Hvis man som sælger oplyser forbrugeren om faktiske forhold ved varen, skal disse oplysninger kunne dokumenteres. Paragraf 13 pålægger den erhvervsdrivende bevisbyrden for rigtigheden af de oplysninger, der gives i markedsføringen. På samme måde gælder markedsføringslovens bestemmelse om vildledning ved utilstrækkelig information om produktet
så længe den erhvervsdrivende bruger overdrevet udtalelser, som ikke påvirker forbrugerens beslutning om at købe produktet, tillægges den ikke større betydning i forhold til loven. Paragraf 22. Erhvervsdrivende må ikke benytte forretningskendetegn alene, der ikke tilkommer dem, eller benytte egen kendetegn på en måde, der er egnet til at fremkalde forveksling med andre. Man må ikke bruge andre virksomhedens kendetegn, fordi kan man få kunder til at tro, at der er en sammenhæng mellem virksomhederne, eller det er samme virksomhed. Man kan se på billederne, at det ene billede er Nettos logo, og det andet billede er, hvor en virksomhed har lånt Netto-hunden. Det må man ikke ifølge paragraf 22 af markedsføringsloven.